Den er tung. Sådan der. Også den der panel der. Sådan der. Den skal af her. Pas på at tænde. Jeg går ind og stiller den. Den der. Den på plads. Nå, pas på. Kom du til Norte? Nej, overhovedet ikke. Jeg tager lige den plante her med, så holder vi frokost. Kom. Vent på mig. Ja, I skal lige med. Sådan. Vent lidt. Lad mig sukker kuka. Nej, hvad der skete her? Nej. Jeg fortæller det til de andre. Hurtigt. Den sætter du på plads bagefter. Hurtigt. Nej, hvad der skete her? Hjælp mig med at sætte antennen på plads. Okay, jeg kommer. Den er tung. Sådan, tak. Og så lidt. Lige rykke elektricitetsboksen. Sådan der. Så kører vi. En alien. Flygt. Mit hoved. Jeg sætter på igen. Jeg klarer det. Nej. Vi skal have omelet i aften. Hvad fanden? Mit hoved. Shit, jeg var væk herfra.